Så kom vi til alle problemerne. Der er problemer alle vegne. Inde i dit liv larmer det højt. Forstår du en fjernvisken, et særligt fløjt kan forsliske til frihed at brede sig ud. Hvad kan du gøre ved alle de ting? Du stoppede min trafikken på Køge Bugt. Vil du hellere have kover end seng? Der er problemer alle vegne, hvis vi vælger at se det sådan. Måske skulle vi hellere prøve at vende den om. Der er problemer alle vegne, hvis vi vælger at se det sådan. Måske skulle vi hellere. Vil der ske, når du ser en mand, som har brug for din hjælp? Vil du gå din vej eller stoppe op? Men også han vil hjælpe dig. Hvad kan du gøre ved alle de ting? For lang tid på mobilen, på dine mails. Vil du hellere se på stjerner end støj? Der er problemer alle vegne, hvis vi vælger at se det sådan. Måske skulle vi hellere prøve at vende den om. Der er problemer alle vegne, hvis vi vælger at se det sådan. Måske skulle vi hellere. Alle vegne, hvis vi vælger at se det sammen. Måske skulle vi hellere prøve at vende den om. For munds tro, der er så store problemer, som vi render rundt og tror. Happy december, happy 6. december. Vi ses i morgen. Og hygge jer med den fantastiske AI-udgave, som ligger lige her ved siden af. Hej så længe.